Velkommen. Så er jeg inde ad døren. Jeg fik optaget en masse video. Det er jo super lækkert at være derude, nærmest som sommer. Men jeg optager med mit gamle Osmo Action, fordi jeg har brugt al pladsen på Komsøskoven. Jeg optager med det her. Men den her video, den er bare om, jeg kommer ind ad døren her. Pakker ud og så. Det kan godt tage 10 minutter. Det vil sige, jeg skal så meget, når jeg kommer ind. Yes. Jeg har 4 saftevand med hjem. Og en halv pizza. Og jeg har købt 2 hjemmekaffe og en chokolade til min gamle mor der. Det laver jeg i næste video. Jeg skal lige alt det her tøj af her. Sko og bukser og alt det der. Men jeg fik spist en frokostpizza for første gang i over 3 år. Så det må jeg lige huske at gøre en gang med os. Det er 55 kroner og sådan noget, det er lige meget. Det er ikke lige meget, men det er også, det er jo hvad jeg kan. Jeg kommer jo ikke nogen steder hen, og så det er sådan de muligheder jeg har. Altså jeg har siddet og spist en pizza i dag. Det er jo sådan noget som alle mulige andre mennesker gør 3 gange om måneden. Det har jeg ikke gjort i 3 år. Yes. Og der er en masse engelske videoer, som skal være offentligt. Men lige gør en ting ad gangen her. Så jeg skal lige have de her af her. Og jeg skal skifte helt våd bag bøjer. Det er med vilje. Jeg har ikke taget min sports t-shirt på, for den skal jeg gemme, når jeg skal til løbet. Når jeg skal i borgerservice i løbet en gang, så skal jeg have sådan en gammel stinkende sports t-shirt på. Jeg har gået tur i 20 gange og stinket og sved. Det skal jeg jo ikke sidde med det på. Når jeg skal overgå fra det der nemme idé til mit idé. Og jeg kan ikke, man kan ikke få noget tid i det der borgerservice, på grund af alle skal dernede nu og hjælpe os. De der flygtninge fra Ukraine, der er folkeafstemning til sommer, og muligt folk skal have en nyt pas. Det er snart sommer, folk skal have en nyt pas og sådan. Jeg har formanden for kommunerne, har også bedt regeringen om at få et halvt år mere. Ham der Bundgaard, der er formand for kommunernes landforening, har bedt regeringen om at udvide tiden for overgang til NemID til MitID med et halvt år, fordi kommuner kan ikke nå det. Fordi folk kan ikke få nogle tider jo. Skal lige have en tør tisse, eller tage en råd ind på. Jamen folk kan jo ikke få nogle tider, hvordan skal de så gøre det, når de ikke kan bestille nogle tider? Så man kan ikke få nogen tider jo, så hvad skal man så gøre? Så jeg har bare tænkt mig at cykle derned en gang, når jeg får besked på, at nu er det min tur. Så jeg skal overgå, og så jeg kan få nogle tider hjem, så cykler jeg bare ned og venter. Så må jeg jo sidde dernede fra 9.9 til 2 eftermiddag. Så de bliver trætte af at se på mig. Yes, men lad os lige få pakket ud og så. Lagt bukser på plads. Ej, det er simpelthen så rart at optage med sådan et
Actionkamera, der er ikke et eller andet åndssvagt videohoved, jeg hele tiden kan tænke på, om peger op og ned, eller højre og venstre. Men den optager altså, videokvaliteten er bedre. Det er faktisk meget diskret kamera at rundt med på gaden. I forhold til sådan en, hvis jeg rang rundt med det her på gaden, så alle kan jo se, hvis jeg rang rundt på sådan et kæmpe kamera. Ja. Du kan ikke sådan lige se det, hvis du ikke ved det. Jeg skal lige ud med skoene her. Yes, lad os lige vaske hænder. Det er kaffe, men dem deler mit Little hjemmehål. Og pizza. Jeg skal lige regne det hele sammen. Så må jeg lige stille kameraet, så vælter kameraet altså ikke, når jeg stiller. Yes, men jeg er så ikke, når jeg kommer hjem, jeg er så ikke færdig. Jeg skal så bruge en time nu nærmest til at uploade alt muligt video. Der er 4 videoer, der lige skal online nu. Ikke online, men de skal offentlig. Jeg skal også lave mapper. Mapper til de her, kan lige starte med at lave en. Yes, det er de der Star Citizens. Jeg lavede 5 videoer, der jeg forklarer, hvordan jeg vil... hvordan jeg vil anskaffe mig en ny gamercomputer. Det vil jeg gøre ved at... Jeg har fundet en på Elgiganten til 10.000 nu. En Asus TUF. Jeg kan lige vise den. Jeg har papiret med, jeg sidder lige og laver noget nu. Så jeg er altså ikke færdig, når jeg kommer ind ad døren. Jeg skal sidde nærmest en time og sidde og klikke flere hundrede gange nu. Jeg skal klikke. Jeg skal klikke 50 gange per video for at få dem offentlig, for jeg laver mapper og kopierer og alt muligt. Jeg skal klikke 50 gange. Så der er 10 videoer nu, så det er 500 gange, jeg skal sidde og klikke lige om lidt. Så men nu de der Star Citizen video, om skal lige på playlisten også. Så dele 316, skal lige finde playlisten. Jeg er nødt til at gøre det nu, for ellers så glemmer jeg det. Og nogle af mine playlister har jeg 500-600 videoer, så det tager altså så nærmest flere minutter at scrolle ned, jo. Så skal jeg scrolle ned til video nummer 300 og 315 er på. Skal vi have 316, 17, 18, 19, 20. Er de der Star Citizen videoer? Så det er ordnet, så kan jeg fortsætte. Jeg skal lave den første mappe. Jeg skal bruge 10 mapper til de her. Jeg skal lige lave... jeg kalder dem bare min gåtur, fordi der er så meningen, når jeg kun skal ned til Furesø, det er så meningen, at jeg skal gå derned. Det er ikke meningen, at jeg skal cykle 2 km den ene vej og 2 km den anden vej. Det får jeg ikke meget motion af, men hvis jeg går 4 km,
Men det er ikke altid, jeg gider at gå, fordi det simpelthen tager så lang tid at gå. Jeg laver den første map til min gåtur. Det er lidt... Jeg cykler en... Cykler en tur og spiser en frokostpizza. For 22. Jeg begynder ikke. Jeg laver ikke lige en speciel video. Det må jeg gøre en anden gang. Må jeg så lave en speciel video, som tester frokostpizza eller sådan noget. Altså, jeg burde ikke lave en video med navnet på den der pizzasted, jeg sidder og spist. Yes, men det kan vi også lave, undskyld, 10 mapper til det her. Det kan godt være, at der er kun 8 i videoer, men jeg kan ikke sidde og oprette mapper, når jeg har min anden kabel ind. Så jeg er nødt til lige at oprette en mappe eller to for meget. Sådan, at når jeg kopierer det, fordi jeg har ikke nok USB. Jeg skal have mit keyboard ud. Og den der skal jeg ind her. Så jeg sidder og tager den der ind og ud tusindvis af gange. Der er så også ødelagt, de her USB-porter er blevet ødelagt. Fordi jeg har haft dem ind og ud der 20.000 gange. Så jeg har ødelagt de her slører i den. Lad os så bare oprette de 10 mapperne. Fordi så får jeg får en lille pause og så puster ud nu, inden jeg skal lave den der Lidl hjemmehår. Så... Så mappet 6. Skal vi have 4 mere. Så er to mere. Ej, så mange lige. Lad os bare lave 10 folder. De er irriterende, jeg lige mangler en, fordi så skal jeg til at lave sådan en midlertidig mappe, som bare hedder New Folder eller sådan noget. Så nu kommer jeg til at klikke to gange, så får jeg sådan en halv meter lang tekstlinje der. Fordi backspace tilbage kan godt tage 20 sekunder. Sådan der. Lad os så lave den der mappe til min lille hjemmehorn. Jeg ved ikke, hvor mange penge der er, så jeg skriver bare 222 kroner, så retter jeg beløbet. Jeg skal lige regne det samme, hvor meget jeg har brugt. Vi kalder den lille. Lidl hjemme og pizza hall 222 kroner, så det ret, og så skriver vi pizza kaffe saftevand og jeg tror det hedder, hvad hedder det, pikantost. Yes, så mapperne færdige, så skal jeg regne sammen, hvor meget jeg brugt. Det var pizza, man kunne have faktisk en kold cola i min rygsæk. Lige at finde den. Nu splitter den her video også, det er ikke noget at gøre noget ved, det er bare lige for at vise. Altså, når jeg kommer ind ad døren, er jeg så ikke færdig. Og vi har en cola for det pizzeria ned i tasken. Jeg kan lige tage en tår nu. Så må den splitte, så er det jo endnu en video. Så det bliver mange videoer. Så er det der pizza, skal også pakke. Nu tager jeg det hele op, fordi min cola ligger helt ned i bunden selvfølgelig. Jo, det hedder
pikantost, det hedder det. Det hedder pikant dukost. Nu har vi min cola, som selvfølgelig er blevet lunken. Jeg skal lige regne sammen. Jeg skal bruge det til titel. Mange penge har brugt. Og kuglepinden ligger der. Nu er videoen lige splittet. Og så bruge en lommeregner. Jeg skal lige tjekke min pung, om jeg har bonger og sådan noget.